Jeg har været med på Building Wood siden allerførste gang i 2018. Og det er ret fantastisk at se, hvordan både branchen og konferencen har udviklet sig siden da. Fordi dengang handlede det rigtig meget om drømme og visioner, og der var flere spørgsmål end svar. Og så med tiden kan vi se, at både branchen og konferencen har lært mere om træbyggeri og hvad det er for nogle fokuspunkter, som er vigtige og som er interessante. Så det er blevet meget mere teknisk. Så i dag kommer der faktisk rigtig mange eksperter, som kan give svar på nogle af alle de her spørgsmål, man har. Hvis man er interesseret i træbyggeri, så er det helt klart et godt sted at komme og få svar på sine spørgsmål, møde nogle af de eksperter og tale med dem og få mere inspiration. Jamen, det er en vigtig konference, fordi hvis man gerne vil vide noget mere om træbyggeri, så er det nok det sted, der samler flest aktører i Danmark på det her område. Og det er også et sted, hvor man kan møde nogle nye kammerater inden for sagen. Altså man kan faktisk få en masse gode kontakter, som man kan skabe nogle samarbejdsrelationer med. Og det kan være i leverandørledet, det kan også være i rådgiverledet, ikke? Og endda på bygherresiden også. Ikke? Så det er et interessant forum for netværk også inden for den her genre. Jeg glæder mig til selv at stå på scenen for første gang i år. Og så glæder jeg mig rigtig meget til nogle af de spændende debatter, som jeg kan se, der kommer. Og nogle af de rigtig fede projekter, som er ved at blive bygget rundt om i Danmark, som jeg glæder mig til at høre mere om. Især for eksempel Kai 16, som jeg kan se, der de skal også tale noget om byggesystemer. Og det er jo selvfølgelig noget, jeg som ingeniør er super interesseret i at høre. Jeg glæder mig altid til at se nogle af udstillerne, fordi det er jo altid interessant at se, hvad der rører sig af nye produkter. Og få spurgt rigtigt ind til, hvor meget inde på markedet er de. Er der kommet nogle nye interessante produkter, som har deres EPD'er, fået deres EPD'er, så vi kan bruge dem derude i branchen. Og så glæder mig bare til at høre nogle kloge mennesker sige noget, både filosofisk og meget sådan teknologisk og teknisk omkring træ.